kan fredags. Josefine, hvor skal du hen? Om jeg kører hjem nu. Du kan da ikke køre den tilstand. Det kan jeg godt. Ja, 3.V. Side 42 er vi nået til, og det handlede noget om helten over for skurken. Vil I godt være søde og slå op? Har du læst side 42? Sofie? Er der noget galt? Nej, det er lige meget. En ung dreng blev meldt savnet fredag nat ved Harskoven. Hans cykel blev fundet ved vejkanten, og politiet leder stadig efter ham. Nu til vejret. Det er i dag skyet og gråligt med chance for mellem 2 og 3 mm nedbør.